Jeg kørte hjemmefra i dag ved middagstid. Skulle til Helsingør besøge mine unger og min skide ekskone, der taler med tunger. Det var en kæmpe lang tur, og nu tror jeg, der snart til en jure. Men nej, jeg mødte mange forhindringer på min vej. Jeg mødte mange forhindringer på min vej. Politi og tolv, de var der, men jeg havde ikke noget at frygte. Jeg havde ikke noget som helst at frygte. Men de sad og kloede på mig, som om jeg havde gjort noget lort. Men i dag bliver 12. I dag, det er 12. Der kørte jeg hjemmefra. Mange dage imellem. Og når vi så har fundet til ro, ja, så tager det jo en time eller to. Så tager vi måske og drikker en kop kaffe og lidt te. Jeg kan ikke tåle det lort, det har jeg altid gjort. Jeg blev helt fuldstændig svimmel i mit hoved. Men jeg gør det jo heller ikke der, hvor jeg bor. Så hvorfor skulle jeg gøre det her? Og det er jo lige det er bare for bæ, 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 bæ